Tilbage i 2018 sprang Storcenter Nords koralrevsakvarium. Siden dengang har et nyt akvarie stået øverst på ønskelisten. Nu er det klar efter lang tids opbygning. Vi gik vel i gang for 6-9 måneder siden, sådan stille og roligt med planlægningen af det. Og så har vi været i gang i en lang proces med at finde dem, der skulle lave akvariet og få bygget det hele op. Så her inden for den sidste måneds tid, der er det eskaleret lidt, og nu begynder festen at stille og roligt at komme i. Men det har været en lang proces om at få det genetableret igen. Så det er det største offentlige tilgængelige akvarie, som er lavet på saltvand og som har levende koraller i sig. Så hvis man tager og kigger sådan hele Skandinavien og nord for Tyskland, jamen så findes der ikke et akvarie, hvor du kan gå ind bare af døren og gå ind og kigge det. Der er selvfølgelig andre steder akvarier, Den Blå Planet, som har større akvarier, end vi har, men det største offentligt tilgængelige saltvandsakvarie. Og lige nu er der omkring 200 fisk i, og på fredag, når vi har vores officielle åbning fra 14 til 17 den 11. februar, jamen så putter vi lidt flere fisk i, og ugen efter putter vi endnu flere fisk i, og vi regner med at komme op på et sted mellem 550 fisk, når vi er helt færdige med akvariet. Før der var det cirka herop til, så vi har sænket det 15 cm. Fordi at da jeg i tidernes morgen kom op med mine børn, da det var her før, jamen så skulle man stå og løfte dem op til rækværket, sådan at de kunne se fisken ordentligt. Og der kunne jeg godt tænke mig, at børnene bare direkte kunne, nu mine børn blev 5 og 8, så nu kan de godt se, men sådan helt små børn også kan gå hen til akvariet og kigge og få den følelse. Du er vild med dyr? Jeg er vild med dyr. Det må man sige. Jeg synes jo, det er fantastisk at gå på arbejde og opleve dyr. Vi har udstillinger konstant med dyr. Nu har vi istidens kæmper med mammutter og sabeltiger, og inden længe, jamen så laver vi også andre udstillinger med dyr. Og vi har haft krybdyr, vi har haft dinosaurer, vi har haft drager. Så dyr, det er en del af Storcenter Nord. Fredag den 11. februar, der har vi åbning hernede fra 14 til 17. Og der er fastelavns, boller, der er champagne, der er varm kakao. Og så kommer Klaas, som er akvaspecialist, som har stået for at bygge akvariet op. Og han kommer og putter fisk i, så børnene fra 2 til 3 kan følge, at der bliver puttet fisk i. Og hvis man så følger vores Instagram-profil, så Trine, hun næsten ugenligt ligger op, når vi putter fisken i. Så man kan egentlig følge på vores Instagram-profil, at der bliver puttet fisk og koraller i akvariet.